Knud og Cordelia har mange gode samtaler med Kisser og Oluf. Hvor er Knud altså god til at sætte ord på sine følelser, siger Kisser. Ja, er jeg ikke heldig, siger Cordelia. Sikke et skvat, tænker Cordelia. Hvordan mon Søren Kierkegaard vil reagere på det? Hold nu kæft, forestiller jeg mig, Søren Kierkegaard vil reagere. Måske sådan lidt mere Søren Kierkegaard-agtigt. Dyret har det fortrin frem for mennesket, at det ikke kan tale, siger Søren Kierkegaard. Hvis man for eksempel ser en hjort i brunst, der står og brøler, så er det ret klart, hvad det er, der foregår. Eller hvis man ser en edderkop, der har konstrueret et spind og nu sidder og venter, så er det også ret klart, hvad det er, der foregår. Men, påpeger Søren Kierkegaard, hvis dyrene kunne tale, så skulle man sikkert høre en masse snakke om, at det var en kunstnerisk proces, eller det var for at gøre noget godt her i livet. Det, der forvirrer alt, siger Søren Kierkegaard, det, der forvirrer alt, er menneskets evne til at tale. Hvor mange ved at tie? Hvor mange forstår blot, hvad det vil sige? At tie. Altså nu ved jeg jo ikke, hvad Knud han har snakket om, men det, der kommer ud af min mund, jamen, det er ofte et eller andet, jeg har spekuleret mig frem til, at vil være smart at sige. Eller noget, jeg har opfanget et eller andet sted, som jeg synes lød sejt. Det, jeg hører mig selv sige, det er også et vanvittigt godt eksempel på det, Søren Kierkegaard kalder åndeligt bugtaleri. Åndeligt bugtaleri. Det er tidsånden. Det er tidsånden, der har hånden langt op i mig. Man hører en forvirret lyd, skriver Søren Kierkegaard sted. Man hører en forvirret lyd. Man ved knap, om det er en selv eller en anden, der taler. Er det mig, som taler? Er det mig, som taler? Kun når jeg virkelig evner at fornøje mig med tavshed, kan jeg lade være med at støje for mig selv og lytte. Lytte til det, som Kierkegaard kalder evighedens stemme derinde. Lytte til det, han kalder den sande intuition. Lytte til det, han kalder fantasiens evighed. En underofficer siger til en soldat: nu må de holde dem rank. Ja, det siger jeg nok. Ja, og så må de ikke tale under gevær. Nå, må jeg ikke det? Ja, når bare de siger det. For satan, de må ikke tale under gevær. Ja, der er ingen grund til at blive vred. Når bare jeg ved, at jeg ikke må, så skal jeg nok lade være med at tale under gevær. Ja, snak er noget forfærdeligt farligt noget. At tie, det er dog det allerfarligste. Ved at tie er mennesket ene overladt til sig selv. Her kommer virkeligheden om ikke til hjælp ved at straffe ham, ved at bringe følgerne af hans tale over ham. Jeg skal jo ikke prøve på at være tavs for altid. Altså, så vil jeg jo nok alligevel på en eller anden måde komme til at støje for mig selv. Men jo mere jeg evner i sandhed at fornøje mig med min tavshed, jo mere vil jeg i sandhed kunne give lyd med alt, hvad jeg har i mig. Med det, Søren Kierkegaard kalder hele personlighedens inderlighed. Det er meget. Og jo mere jeg i sandhed evner at give lyd med hele min personligheds inderlighed, jo mere vil jeg efterfølgende kunne fornøje mig med min tavshed. Sådan er det for mig. Det virker for mig nogle gange. Om det virker for dig, dig om det. God fornøjelse, siger jeg bare. At inderligheden siges lige frem, er slet ikke bevis for, at den er der. Den ligefremme udskydelse af følelse er slet ikke bevis for, at man har den. Stemmen er åbenbarelsen af inderligheden. Tavsheden er inderligheden. Sproget, ordet er det eneste frelsende. Kom nu. Du er ikke bare på.